Og så er sammen, og velkommen tilbage til min Minecraft-serie. Sidst første episode, det er første episode, der lige kom ud, og nu er vi gået i gang med at optage næste episode. Hvor vi fandt det her smukke sted, hvor jeg tænkte, her kunne vi bo. Vi kan både bygge, jeg tænkte, vi skulle bo herinde, som sådan manhuset-agtigt. Så jeg vil faktisk tage alt det her, lige, i hvert fald det der er lige her, sådan væk først. Men jeg tænker lige, vi graver i hvert fald lige ind. Vi sætter vores ting og sådan noget. Så lad os, jeg tænker bare, vi kan starte. Ja, lad os lave en indgang her. Tænker jeg godt, vi kan. Okay, nu har vi i hvert fald lige sådan en lille smule, hvor vi vil starte huset. Og jeg tænker, det er fint nok, at den starter allerede her. Så laver vi en lille trappe op her, så starter den her. Kører den i hvert fald hen her. Og så kan vi lave en ny trappe op, og så kan vi lave noget heroppe også. Så tænker jeg også lige, at vi laver fuld gear her. Sådan der. Perfekt. Så har vi også det. Men jeg tænker, nu tager vi lige og speeder den sådan cirka derover til. Og så måske lige et par gange den vej også. Og så tænker jeg, at vi går i gang med at lave gulvet og sådan lidt af så vi skal selvfølgelig ikke blive færdige med hele huset i dag. Så jeg tænker bare lige, at vi hakker en masse. Så vender jeg tilbage.
tænker jeg, at ja, nu har vi i hvert fald fået, jeg synes vi har hakket fint ud nu. Jeg ved godt, det måske er en lidt kedelig episode, men jeg tænker også, at vi skal ud og have en masse træ til selvfølgelig at bygge huset. Men så jeg tænker bare lige hurtigt, vi hakker en masse bare nogle oak logs, tænker jeg. Så skal vi til gengæld ikke have lige så meget, men vi skal også have en masse brænde til at kunne lave vores sten til det flotte. Så jeg tænker også bare lige, vi hakker en masse. Så har vi i hvert fald en masse træ. Så tænker jeg bare, at vi sætter den i fuld smadret med at brænde sten her. Så vi gør i hvert fald sådan der, og sådan der. Så sætter vi en stack ind i hver af de her. Der er allerede det her. Så sætter vi det der ind der, så må det lige blive til, hvad det gør. Og sådan her. Og så sådan her i hvert fald. Og så tænker jeg faktisk lige, at ja, vi kan jo udhule en lille smule mere måske, mens vi venter. Vi skal i hvert fald have gjort noget af alt det lort, der er her. Så jeg tænker faktisk bare lige, at vi tager det træ, vi så nu har, og begynder at lave noget. Jeg vil for eksempel gerne have en trappe her. Det kunne godt være ud af wood, for ligesom at skille sig lidt ud. Det kunne også være, at vi lige skulle gøre sådan her måske. Så gøre sådan her. Så måske gøre... jeg har overhovedet ikke nogen idé om, hvad jeg laver lige nu. Nu laver jeg bare et eller andet. Noget som jeg kunne se godt ud måske. Og det kan jeg lige bruge noget tid på. Det er måske lidt tidligt at gøre, men vi laver sådan en lille platform i hvert fald. Så det ser da mere godt ud. Sådan skal vi lappe nogle steder, hvor der ikke skal være noget. Sådan der måske i hvert fald, og så... Ja, vi kunne faktisk også, mens vi venter på det der, det brænder, så kunne vi hente en masse sand. Nu tænker jeg lige på det der er her i hvert fald. Hører vi ikke, hvad der kommer til at være sætte noget på væggen alligevel. Sådan her. Så...
Nu tager jeg dem lige væk alligevel, fordi jeg tænkte, vi kunne faktisk bruge dem til noget lidt andet. Vi kunne jo sætte dem op her, hvor vi kan sætte dem op hernede, hvor de faktisk kan stå sådan. I stedet for at vi rykker dem hele tiden. Så det gør sådan, at det ser lidt bedre ud. Så kan vi jo gå i gang med sandet. Sådan her. Og så kan vi lige tage de 3 vi har her i hvert fald. Vi laver 3 kister mere. Så vi kan starte med at lave 4. Sæt 4 her. Og sæt alt sten i den her. Så jeg begynder at lige nu herinde, ikke? Jeg tænker, at det her tager vi alt ud, der er mad. Vi kan starte med, at det er. Så laver vi bare lige sådan en mad i en. Så laver vi derover til os. Og så faktisk bare lige resten ud. Så den her, det bliver til 3. For eksempel også lige sætter bare sådan noget værdifulde ting her. Jeg kan godt lide at gøre sådan her. Det ser selv lidt bedre ud, når man får meget af det, for eksempel. Der, og så laver vi lige en til mob drops og bare coal, fordi det er noget lort. Og så tager vi lige en anden kise ned også. Okay, så det er maden hernede. Det er også saplings, så den lægger vi bare her i stedet for. Der. Og så kisten kan vi lige sætte op til den anden op. Og det var mob drops, der kan man også lige sætte flint op, for eksempel. Det er noget, jeg går meget op i. Jeg hader, når kisterne ikke er cirka. Det bør ikke være 100%, det skal bare være sådan. Så det ikke ligner noget, der er løgn i hvert fald. Sådan her. Det skal bare være sådan her, sådan cirka sådan til jord og sand. Så jeg faktisk, at vi havde den læder. Har vi nok wood til det? Det har vi ikke, så vi er nødt til lige at tage lidt herfra. Vi kan også sætte lidt mere ind på det, men vi skal lige bruge nogle sticks. Nu har vi 6 chests, men vi skal lave 5 af dem her lige til at starte med i hvert fald. Vi bruger sådan set også kun 5 chests. Så vi kan sætte for eksempel sådan der. Så lige sådan her. Og så et stykke brød, måske bare på den her. Der er altså ikke så mange mob drops endnu. Men det kommer jo. Så har vi allerede sådan en lille hus kørende, ikke? Så vi får sat glas på. Vi skal i gang med nogle væg. Og der skal vi bruge en. Der gad jeg jo nemlig godt bruge. Det bliver så nok igen med at blive det her. Men jeg kan rigtig godt lide de her træer her. Som jeg har lige plantet en af herover. Det bliver så til sådan en lille lortet. Ikke så smart. Men vi skal bruge saplingsene fra det, så ned med det. Og så når der ligger der saplings her der med, så skal vi også lige bruge det her faktisk. Så bare lige at bruge det videre. Men vi skal have en shit ton træ igen. Desværre. Ja, vi skal ikke have en shit ton, vi skal bare have lidt mere træ til væggene. Vi skal bare ind her. Jeg hader, når det regner. Virkelig oprigtigt. Det er virkelig her. Så vi har lidt at gøre godt med her. Jeg tænker, at det bliver. Så det dumt ud der. Så måske. Det ser lidt dumt ud, men
det ser en lille smule dumt ud, men nogle gange så skal man jo også være speciel. Men det er på, der kommer også... Damn. De går hurtigt i stykker, de ting her, hva'? Jeg synes fandme ikke, det er så lang tid siden, jeg lavede en økse. Nå, så skal jeg i hvert fald lige 1, 2. Så... Ja, det er fordi heroppe, der kommer der til at være tag alligevel, så det er spild af 3. Damn, det blev mørkt på grund af den ene torch der. Oh my damn, vi skulle ikke bruge særlig meget. Jeg troede, vi skulle bruge meget mere. Shit, vi skulle bare ingenting bruge. Jeg skal ikke se det her, hvor det ser lidt dumt ud. Så lad os lige fikse hjørnet her. Det må vi gøre sådan her, som vi har gjort det andet sted. Bare det simple sten hele vejen rundt. Hvor ulækkert. Næste episode, det må næsten være en mine-episode eller et eller andet, fordi vi mangler tools. Altså jeg har virkelig brugt meget iron i den her episode her. Jeg ved ikke, skriv i kommentaren, hvis du har talt, hvor mange gange jeg har lavet en iron pickaxe, en iron økse og en iron skovl, fordi det gik hele tiden i stykker, når der er vi selvfølgelig, jeg har minet alt det her ud, ikke? Og alle træerne og sådan noget, men jeg synes sgu, det har været en god episode. Vi har formået at lære en masse, så det synes jeg sgu fint. Kan vi lige gøre sådan her også. Lave nogle små ting her rundt omkring. Det her. Men jeg tror, at det var vist slutningen på den her video her. Vi fik startet vores lille hus hernede. Jeg synes det ser meget godt ud. Så hvis du godt kunne lide episode 2, så smid et like. Mange tak for, hvis du bare har set den her video helt til nu. Jeg håber, at du vil se min næste video.